Når du strikker striber, ligesom jeg har gjort her, så behøver du altså ikke at bryde garnet hver gang, at du starter på den nye farve. Du kan simpelthen tage garnet med på vrangsiden, ligesom når man strikker mønsterstrik, så bryder man heller ikke garnet på pinden, når man skifter farve, så tager man garnet med på vrangsiden. Så jeg vil lige vise, hvordan man gør det. Jeg har lavet en lille prøve her med nogle striber. Jeg er ved omgangens start og er i gang med at strikke med det lyserøde garn. Og det jeg så gør på nogle af mine omgange, det er, at jeg låser det garn, jeg ikke strikker med, altså det hvide, for at undgå at få sådan en lang løs tråd på vrangsiden. Så nu tager jeg det hvide garn på højre side her af det lyserøde og fører det ind over sådan der. Så holder jeg lige fast på det hvide med min højre hånd, og så strikker jeg videre med den lyserøde. På den måde, der undgår vi altså at have sådan nogle lange, løse tråde her på vrangsiden, og I kan lige se her, hvordan det ligger låst ind her. Og hvor tit skal man så gøre det? Man skal ikke gøre det på hver omgang, så får du altså sådan en løs overgang her ved din omgangsstart. Hvis jeg strikkede 2 eller 3 omgange med den samme farve, så vil jeg ikke gå ind og låse. Her der har jeg 4 omgange, der har jeg låst imellem anden og tredje, så der er altså låst 1 gang. Og ved længere forløb, der låser jeg typisk på hver tredje omgang. Men prøv dig frem, det er helt sikkert meget individuelt, det er bare sådan jeg gør det. Det er bare vigtigt, at du ikke låser på hver omgang, så får du altså en meget løs overgang. Men nu vil jeg lige strikke hen til, hvor jeg skal strikke med hvid igen, og så vil jeg lige vise, hvordan jeg skifter farve igen for at undgå en løs overgang imellem farveskiftene. Når du skal skifte farve til den farve, du har ført med, så tager du fat i den gamle farve igen her højre om den farve, du strikker med. Så holder jeg lige fast på den lyserøde her med min højre hånd, og strikker videre med den hvide. Og når jeg lige har strikket første maske her, så sikrer jeg lige, at jeg ikke har fået strammet for meget. Altså, nu skal jeg lige prøve at se her. Sådan her, det vil ikke være godt, vel? Hiver lige ned her, sådan så at det ikke er stramt. Og så strikker jeg videre med den hvide. Og ved at vi tog farven højre om det garn, vi har strikket med, så bliver den altså også lige låst her, sådan så at vi får en flot overgang her, der ikke er løs.